Jeg har jordskælv på Haiti, og i den her opgave der jeg komme ind på følgende: jordskælvs styrke, jordskælvs placering, jordskælvs skadesomfang og selve geologien. Den 12. januar 2010, den endte som en skæbnesvanger dag for mange haitianere. Det opstod nemlig et katastrofalt jordskælv, som fik en stor negativ betydning for mange beboere omkring Port-au-Prince-området, som er hovedstaden på Haiti. Jordskælvet blev målt til hele 7,0 på Richterskalaen, hvor der ydermere også blev målt et utal af efterskælv, som alle sammen lå på et niveau mellem 4 og 5 på Richterskalaen. Jordskælvet havde sit epicenter, hvilket er det punkt på overfladen, som er lodret over det punkt, hvor jordskælvet udløses. Og det epicenter det lå ca. 25 km fra Port-au-Prince. Og det faktum, at jordskælvet det er sket så tæt på en hovedstad, hvor der bor så mange mennesker, det afspejler sig tydeligt i det sindssygt høje dødstal, som lyder på hele 110.000 mennesker. Røde Kors de efterfølgende udtalt, at dette masseødelæggende jordskælv har haft en indflydelse på hele 3 millioner mennesker. Mennesker, som enten har mistet sine pårørende, enten er døde, eller mistet egen del som huse, biler osv. På de kommende billeder der ses der blandt andet, hvordan bygninger og sågar befolkningen så ud efter jordskælvet. Jordskælvet det ødelagde nemlig blandt andet seværdigheder og kendte bygninger, såsom Haitis præsidentbolig. Det heldigvis overlevede præsidenten, parlamentet, Port-au-Prince-katedralen og endda hovedfængslet, som ligger i hovedstaden, faldt sammen. På det her billede der kan man se, hvordan mennesker de sådan er flyttet helt ud på gaden, fordi de har mistet deres huse, og herover der kan man se, hvordan bygningerne de er støttet sammen. Og nu vil jeg bede sarte sjæle, som ikke kan se blod, kigge væk. På det her billede der ser man nemlig en lille dreng, som har fået lagt en bandage om hovedet. Og det er formentlig af FN, folk som har hjulpet til i Haiti efter katastrofen, eftersom at der blev offret mange millioner kroner af FN-landene til hjælp på Haiti. Og hvis man skal kigge på selve geologien, så er det værd at komme ind på, at jordskælvet skete i en forkastningszone mellem den nordamerikanske plade og den karibiske plade. Hvilket man kan se på det billede, eller man kan se pladerne på de her to billeder, og så kan man se heroppe, eller det er her, hvor selve forskydningen er sket, og det kommer jeg nærmere ind på. Man antager nemlig, at den karibiske tektoniske plade bevæger sig østpå med ca. 20 mm om året i forhold til den nordamerikanske plade. Den førnævnte forkastningszone er delt i to forgreninger på Haiti, en i nord og en i syd. Placeringen af forgreninger tyder på, at jordskælvet var forårsaget af bevægelser i den nordlige forgrening, som indtil på daværende tidspunkt har ligget stille i hele 250 år. Det betyder, at den har oplagret en massiv spænding, og denne spænding den skal på et eller andet tidspunkt lettes, hvilket kan ske enten via et stort jordskælv eller en serie af mindre jordskælv. På Haiti der var tilfældet desværre, at det skete via begge dele. Det store jordskælv på 7,0 og de små efterskælv på 4,5 eller 4-5. Og på det her billede der ses en transform jordforskydning eller transform forkastning, hvor de to plader bevæger sig væk fra hinanden, hvilket var tilfældet på Haiti, hvor jordskælvet opstod. Og her er der et billede af, hvordan bygninger blandt andet styrter sammen, og hvor man kan se de første rystelser begynde. De kommer her, lægger især mærke til pælen her, og bagefter husene, hvordan de bare styrter sammen. Nu begynder rystelserne. Og kig på huset her især. Væk var det. Der røg næste. Og der røg resten. Det var bare et eksempel på, hvordan det så ud på Haiti efter jordskælvet. Tak fordi I lyttede med.